Hej. Jeg sidder i mit kontor, og jeg har været ude og holde et foredrag omkring min kommende rejse, mit kommende liv som radiovagabond, palle alene rundt i verden. Og da jeg ikke kan komme ud i alle afkroge og holde det her, så får du det lige her. Og det er altså sådan en intimistisk udgave, hvor jeg bare sidder og snakker lidt med mig selv og til min computer. Så tag dig en kop kaffe, sæt dig godt til rette. Jeg har selv taget en her. Og det jeg vil, det er at svare på nogle af de spørgsmål, jeg har fået de sidste 3 år, hvor jeg har været i planlægningsfasen af det her. Og det er blandt andet sådan noget som hvorfor, hvad, hvordan og ikke mindst hvor. Spørgsmålet, hvor har jeg fået rigtig mange gange, og det er noget af det, jeg glæder mig allermest til at svare på. Men lad os starte med at kigge lidt på, hvordan opstod tanken om at rejse jorden rundt. Jamen det var egentlig, fordi jeg aldrig nogensinde selv har været ude på den her jordomrejse, dengang jeg var ung. Jeg gik direkte fra gymnasiet, og en uge efter, der startede jeg på min elevplads på reklamebureauet. Og der var jeg så i 3 år, og så fik jeg et job som reklametegner, og så begyndte vi at starte noget radio, og så fik jeg børn, og så hang jeg i det, og det er ikke, fordi jeg sådan fortryder noget, men jeg synes, at der var et eller andet, jeg savnede omkring det her med at komme ud og rejse og se verden, fordi jeg elsker at rejse. Jeg elsker at komme ud og møde fremmede kulturer og se fremmede steder. Så på et tidspunkt, så står jeg i forbindelse med Cannes Lions på stranden i Cannes og sluder med en fyr, der lige er kommet hjem fra Cape Town. Han har været dernede i et par år og blandt andet skrevet en bog. Og jeg siger så, at jeg har også den drøm om at komme ud og rejse på et tidspunkt og måske få lejlighed til at arbejde med radio på engelsk. Og så siger han, ja, så skal du bare tage til Sydafrika. Det er det fedeste sted på jorden, og de tager radio vildt seriøst, og du vil nyde det. Og så legede jeg med den tanke, jamen, måske er det Cape Town, jeg tager til et par år, og de taler engelsk dernede, har engelske radiostationer, og måske vil det være en mulighed for, at jeg kan komme til at arbejde med radio på engelsk, og ja, Cape Town kunne klart være en mulighed i stedet for sådan de sædvanlige engelsktalende steder, som England, USA, Australien osv. Så jeg legede meget med den tanke, og begyndte at sige det højt, at jeg tror, skulle jeg tage til Cape Town et par år, når mine børn flytter hjemmefra her om 3 år. Og så var der en af mine venner, der sagde, jamen så skal du da tage dig ned og smage på det, og tage dig ned et par måneder og finde ud af, hvordan det er, om du kan holde ud og være der og bo der. Og ja, så tænkte jeg, det er da det, jeg gør, og så uden jeg egentlig havde tænkt videre over det, så havde jeg booket en flybillet derned lige før nytår i 2012, og så hjem 2 måneder senere. Og jeg anede ikke, hvad jeg skulle lave. Jeg tænkte, jamen, jeg kan vel passe mine kunder, det er samme tidszoner, eller næsten. Og så begyndte jeg at lede efter et sted at bo, og fandt en møbleret lejlighed, og tog derned i 2 måneder, uden at kende et øje. Jeg havde sådan et par halve aftaler, og tænkte, jamen, om at jeg kunne drikke en kop kaffe med nogen, og alligevel så var det sådan lidt, jamen, kommer jeg til at føle mig ensom, når jeg er der alene, og så bare har en kaffeaftale hver anden dag. Og det var på ingen måde den oplevelse, jeg fik. Jeg lærte så mange mennesker at kende, og jeg fik så mange rigtig gode, nære venner, som jeg er gode venner med i dag også. Og det bekræftede mig i, at jeg sagtens kunne rejse alene, også i længere tid. Og så fandt jeg også ud af, som nærmest var en åbenbaring, at jeg mistede ikke en eneste opgave i mit firma. Jeg har det her firma, hvor jeg producerer lyd, primært radioreklamer, men forskellige anden lyd. Og det er meget sjældent, jeg møder mine kunder, og jeg kan ringe til dem fra Skype til telefon, og de kunne ikke høre forskel. Og i det hele taget, så kunne jeg arbejde hvor som helst. Og da jeg så kom hjem, så begyndte jeg at tænke, jamen, der er der mange andre steder, jeg gerne vil hen. Der er mange steder på den her jord, jeg ikke har set, så måske skulle jeg ikke bare være i Cape Town i et par år, måske skulle jeg tage andre steder hen. Og så hængte jeg et kort op på væggen, et verdenskort, og begyndte at sætte prikker de steder, jeg godt kunne tænke mig at komme hen. Det blev til pænt mange prikker. Sjovt nok de fleste på den sydlige halvkugle. Og så begyndte jeg at forbinde de prikker til, hvad der blev en skitse til en rute.
Det kort, det gjorde jeg så lidt større og hængte op på min væg. Det er et billede af det kort, der er cirka 2 meter højt og 3 meter bredt. Og her begyndte jeg at sætte nogle ekstra ting på, og nogle ekstra beskrivelser og tanker og ruteidéer. Og det kort, det var begyndelsen på det kort, som har ændret sig rigtig, rigtig mange gange. Jeg tror, jeg er på version nummer 7 lige i øjeblikket. Det kommer jeg tilbage til lidt senere. I starten, der hed min tanke Jorden rundt i 80 uger. Mest bare fordi det lød sjovt, og det er jo 1,5 år. Og så mødte jeg en fyr, som havde været ude at rejse i længere tid, og han sagde, du skal altså passe på, at du ikke bliver mæt. Sørg for at holde nogle pauser et sted. Du skal ikke bevæge dig hele tiden. Sørg for at holde nogle pauser, hvor du bare holder stille en måned eller 1,5, og ikke gør noget. Ligesom at nulstille hjernen. Og så kom den til at hedde 2 år. Og lige nu, der hedder den 3-4 år. Jeg ved det ikke helt præcist. Det med, hvor jeg skal hen, det kommer jeg som sagt tilbage til lidt senere. Hvordan skal jeg så bevæge mig derude? Der er mange, der har sagt til mig, jamen skal du så ud og sidde på en sejlbåd, ligesom drengene i kurs mod fjerne kyster? Og det tror jeg ikke, jeg skal. Jeg skal måske sejle en lille smule, men ikke ret meget. Jeg skal være i forbindelse med noget wifi det meste af tiden, så jeg kan passe mit firma. Så det bliver nok mest noget fly, det bliver noget tog, noget bus. Ja, de billeder af tog og bus, de er måske lidt optimistiske. Måske bliver det mere sådan et tog, eller sådan en bus. Og så skal jeg leje en bil nogle steder, blandt andet i Australien. Skal jeg leje en bil og køre, også på New Zealand formentlig. Jeg regner også med, at jeg skal købe en bil på et tidspunkt og sælge den senere. Og så skal jeg måske sejle en smule, men det bliver mest, hvis det er steder, hvor der er mulighed for at være på wifi, eller det er kortere ture. Hvor skal jeg så bo? Jeg skal bo på hotel indimellem, men ikke ret meget. Fordi hoteller ligner hinanden overalt på jorden, og det er ret upersonligt, og om jeg tjekker ind på et Best Western i Singapore eller i København, det er stort set den samme oplevelse, jeg får. Nogle steder, hvor jeg kører, vil der måske være nogle moteller, der vil måske være noget camping eller noget hostel, men jeg tænker mere på noget Airbnb, noget couchsurfing og noget house sitters. Airbnb kender de fleste jo. Det er jo sådan lidt, hvor man lejer et værelse eller en hel lejlighed eller et helt hus hos private. Og couchsurfing, det er et fantastisk koncept, hvor man kommer ud og møder de lokale. Man kommer ud og bor jo et gratis hos lokale rundt omkring i verden. Det er den slags mennesker, som gerne vil møde folk fra andre lande. Folk, der er snakkesalige og imødekommende og udadvendte. Jeg brugte det her i sommer sammen med mine piger, hvor vi var rundt i Europa. Vi var i Holland, Belgien og Frankrig. Og der boede vi 3 steder hos couchsurfer-værter. Og det var en fantastisk oplevelse, og nogle sindssygt søde mennesker, jeg mødte. Eller vi mødte. Og der slog det mig, hvor er vi heldige at møde mennesker, der er så udadvendt. Men så gik det op for mig, gud, jamen selvfølgelig. Det er jo den slags mennesker, som skriver sig op til det her couchsurfing community, hvor de gerne vil møde folk fra andre lande, og gerne vil møde andre mennesker. Så naturligvis er det søde, udadvendte mennesker, man møder på couchsurfing. House sitting, den største hjemmeside til den slags hedder Trusted House Sitters. Det er, hvor man igen gratis bor for eksempel en måneds tid i et hus eller en lejlighed hos folk, der gerne vil have nogen til at passe på deres hus og lejlighed, og måske kæledyr og have og så videre. Det er noget af det, jeg vil bruge de steder, hvor jeg ikke skal bevæge mig så meget, hvor jeg bare skal holde stille, hvis det kan lade sig gøre, at jeg kan finde et sted og house-sitte. Man passer på deres hus, vander deres planter, sørger for, at det ser beboet ud, og måske passer på deres kæledyr. Det kan være nogle katte eller en hund, man skal gå tur med, og så ikke, at de skal i pension. Det er helt fantastisk, genialt koncept, og igen, man bor som de lokale, og det er meget personligt, det er ikke så upersonligt som igen hoteller. Så de 3 ting, altså Airbnb, couchsurfing og Trusted House Sitters, er noget af det, jeg vil bruge
allermest. Det næste spørgsmål, jeg tit får, det er, hvordan i alverden får du råd til det her, Palle? Har du vundet i lotteriet? Eller hvor meget har du budgetteret med, at det kommer til at koste? Igen, som jeg nævnte, så skal jeg jo passe mit firma, så jeg kommer til at tjene penge undervejs. Det håber jeg i hvert fald, jeg kan. Jeg har gjort absolut alt, hvad jeg kan for at gøre opmærksom på, at det ikke er noget problem, og det vil det ikke være. Den måde, jeg skal gøre det på, det er, når jeg har en opgave, så har jeg jo brug for nogle danske skuespillere, og dem hiver jeg ind i et studie, måske i København, måske har de selv studie, måske i Aarhus eller Aalborg, og så instruerer jeg dem over Skype, og får alle optagelserne, og så kan jeg sidde og arbejde videre med det, og lave lyddesign på det, og lægge effekter på, og musik og hvad det ellers skal. Så jeg satser virkelig på, at jeg kan passe mit firma, og dermed får jeg jo en indtægt. Man kan sige, at jeg bliver det, som der er flere og flere, der gør i de her år, nemlig at blive digital nomade, hvor jeg kan arbejde hvor som helst. Det er jo klart, at det koster penge at leve rundt omkring, men i og med, at jeg ikke har nogen udgifter herhjemme, så tror jeg ikke på, at det kommer til at koste mig mere at leve på den måde, end at leve på den måde, som jeg lever i dag. Så jeg satser på, at jeg kan opretholde en fornuftig måde at leve på. Det bliver ikke sådan, at jeg skal bo i en papkasse på gaden. Jeg kan stadigvæk holde tingene gående. Og så er der også lige den lille detalje, at når man ikke har en helårsbolig i Danmark, og man ikke opholder sig i noget sted op til 6 måneder, så kan jeg blive decideret uden adresse. Det er noget, min revisor har fortalt mig, så det er fuldstændig efter reglerne, at når jeg er uden adresse, så er jeg heller ikke skattepligtig i noget sted. Og det gør naturligvis, at man kører lidt længere på literen, når man ikke skal betale skat. Til gengæld så har jeg heller ikke noget dansk sygesikring, så jeg skal ud og tegne noget forsikring, og det er så selvfølgelig også igen en udgift, og en ganske betragtelig udgift. Det bliver den største udgift, jeg får, regner jeg med. Men det skal man have. Men i og med, at man bliver uden adresse og dermed i gåseøjne hjemløs, eller perpetual traveler, som det også kaldes, jamen, så kører man lidt længere på literen. Så jeg satser på, at jeg sagtens kan have råd til at leve på den her måde, at det ikke kommer til at koste mig mere, end at leve på den måde, som jeg lever i dag. Det næste helt store spørgsmål, som jeg får rigtig, rigtig mange gange, det er, hvor skal du hen? I starten, som sagt, hvor turen hed Jorden rundt i 80 uger, jamen, der var det min plan at starte i Dubai, og så derfra videre til Indien i juli måned. Og så blev jeg gjort opmærksom på, at du har ikke lyst til at tage til Dubai og Indien i juli måned. Der er simpelthen for varmt. Der er simpelthen ikke til at holde ud at være, specielt ikke for en bleg skandinav som dig. Så prøv lige at se, om ikke du kan finde på noget andet. Og det gjorde jeg så. Og i stedet for at tage afsted senere, så vælger jeg nu at starte i Estland, Letland, Litauen og så videre ned igennem Østeuropa. Og jeg skal blankt indrømme, at jeg har ikke følt mig specielt tiltrukket af Østeuropa. Det er en af de fordomme, jeg har haft, at jamen, Østeuropa er det ikke umoderne og spiser de andet end kål, og det er gråt, og de går i grimt tøj, og alle de der fordomme, man har omkring Østeuropa. Og det er det måske også. Men jeg er sikker på, at jeg får flyttet min fordom, at jeg får øje på nogle af de fantastiske ting og de fantastiske kulturer, der er i Østeuropa. Fra Estland, Letland og Litauen, der går jeg videre til Hviderusland og Polen, Ukraine, Tjekkiet, Slovakiet, Ungarn, Rumænien, Serbien, Slovenien, Kroatien, Bosnien-Herzegovina, Montenegro, Albanien, former Yugoslavian Republic, Makedonia, Bulgarien og Tyrkiet. Der er mange lande dernede, specielt efter Jugoslavien blev splittet i 7 lande, mener jeg det er. Fra Tyrkiet går jeg videre ud til Georgien og Armenien. Det var ikke 2 lande, som jeg egentlig havde fået øje på, før en af mine gode venner, der har været der, og siger, at det skal du altså ikke snyde dig selv for. Det er helt fantastiske steder. Så jeg fra Istanbul flyver jeg til Georgien og kommer til Armenien på en eller anden måde. Og derfra så sætter jeg mig i et fly og flyver hen over hele Uro-området med Iran og Syrien. Kuwait, Katar, Forenede Arabiske Emirater med Dubai og Abu Dhabi, og så Oman.
Og hvis det kan lade sig gøre at finde noget til fornuftige priser, så tager jeg også til Maldiverne. Det er jo et af de dyreste steder på jorden, men det behøver ikke at være absolut super luksus. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at se, om det er så fantastisk, som folk de taler om. Sri Lanka glæder mig også afsindig meget til at se. Jeg har hørt utrolig meget om det, og naturligvis også Indien. Præcis hvad jeg skal se i Indien, ved jeg ikke helt endnu, men jeg regner bestemt med, at jeg skal en tur op omkring New Delhi og se, hvad der er der. Nepal glæder jeg mig også utrolig meget til, og Myanmar, inden jeg går videre ned til Thailand, som bliver det første sted, jeg holder en lidt længere pause. Så det her, vi har set indtil nu, det er ligesom den første del af turen. Fra Thailand går jeg videre til Kambodjen, Vietnam og Laos, hvis jeg kan få visum til Laos, og så videre til Hongkong og Macau og op igennem resten af Kina med et besøg i Shanghai og Beijing. Sydkorea og Japan er også 2 steder, jeg glæder mig sindssygt meget til at se. Og fra Japan ned til Taiwan og Filippinerne, og videre ned til Malaysia og Singapore. I Indonesien, der tager jeg mit andet længere stop, formentlig på Bali, inden jeg tager ned til Darwin i Australien, hvor jeg skal besøge en god ven. Det er også planlagt sådan, at jeg kommer til Australien på et tidspunkt, der er deres vinter, det vil sige vores sommer, og det er blandt andet fordi, at det skulle være bedre at opholde sig i Australien på det tidspunkt. Om sommeren kan man for eksempel overhovedet ikke tage ud og bade. Man kan tage ud og dykke ved Great Barrier Reef, men det er altså bedre i deres vinter. Her er det, jeg regner med at leje en bil i det nordlige del af østkysten af Australien, og så køre hele vejen ned til Sydney, hvor jeg også skal besøge nogle forskellige venner, jeg har der. Jeg hopper på et fly i Sydney og flyver ind og ser Ayers Rock, og så tager videre ned til Melbourne og bevæger mig lidt rundt i det område, der skulle også være afsindigt smukt. Og så naturligvis ned til Tasmanien, inden jeg hopper over til New Zealand, som jeg på en eller anden måde skal bevæge mig igennem. Og jeg må sige, at New Zealand er virkelig et sted, jeg glæder mig måske allermest til. Alle jeg kender, eller alle jeg har hørt om, der har været på New Zealand, siger, at det er afsindigt lækkert. Det er smukt, og der er natur af den anden verden, og menneskene, der bor dernede, har meget en dansk livssyn og en god humor, og det har de jo også i Australien. Så jeg glæder mig vildt meget til New Zealand. Og så skal jeg på en eller anden måde over Stillehavet, og der er nogle forskellige øer, som jeg har kigget på. Det er for eksempel Fiji, Tonga, Western Samoa, Cook Island, Fransk Polynesien. Om jeg kommer til at besøge alle de her steder, det ved jeg ikke. Det er noget, jeg vil planlægge, når jeg kommer lidt tættere på. Men der er jo naturligvis vildt mange muligheder i Stillehavet. Der er mange forskellige øer, og så skal jeg næsten også, når jeg er på de kanter, besøge Hawaii, og det er så mit indtjek i USA, hvor jeg skal opholde mig i lidt længere tid. Når jeg så kommer fra Hawaii til vestkysten, der er det San Diego, jeg regner med at lande i. Jeg har en gang før været i San Diego, som er et helt afsindigt dejligt sted. Og der regner jeg med at skal se, om jeg kan finde en bil, jeg kan købe, som jeg så vil sælge, når jeg nogle måneder senere kommer til Miami. Der er formentlig noget omkring visumregler i USA, man ikke kan opholde sig så lang tid, men det er der et lille trick, man kan omgå, når jeg er halvvejs i min tur igennem USA. Jeg regner med, at jeg skal køre omkring 15-16.000 kilometer på kryds og tværs, men når jeg kommer til Austin eller Houston, så kan jeg hoppe på et fly og tage for eksempel en uges tid til Belize. Det kan ikke bare være, jeg kan ikke nøjes med at tage til Mexico, jeg skal til en naboland, og Belize er en mulighed, og der kan man finde billige fly fra det sydlige Texas derned, og lige være der en uges tid, inden jeg så springer tilbage og tager min bil igen og kører videre op igennem det nordøstlige USA, og så en tur op i Canada og ned langs med østkysten af USA.
igen i USA er der rigtig, rigtig mange, jeg skal besøge, og jeg har allerede nu rigtig mange aftaler, og jeg glæder mig vildt meget til at se USA stille og roligt, og også komme ud i nogle afkroge og bevæge mig lidt væk fra hovedvejene og ud i nogle små byer og finde noget af det man kalder small town i USA, og opleve det. Når jeg så er nået til Miami og Key West, jamen så, som sagt, så sælger jeg bilen igen, forhåbentlig til en fornuftig pris, og så skal jeg bevæge mig ud i Karibien. De lande, som jeg har skrevet på mit kort lige nu, det er Bahamas, det er Jomfruøerne, det er Dominica, en tur ned og vende omkring Venezuela, og så Jamaica og Cuba. Men der kan sagtens være rigtig, rigtig mange andre muligheder. Der er mange øer, og der er meget at se, så der vil jeg ligesom tage den lidt på må og få. Jeg har en idé om, at jeg sandsynligvis også møder nogle mennesker, som har nogle forslag, eller måske kan hække mig på. I det hele taget, at det er noget, der er omkring den her rute. Det kan jo se sindssygt planlagt ud, men jeg tror på, at den kommer til at ændre sig rigtig, rigtig mange gange, og måske netop i kraft af, at jeg møder nogle mennesker og får nogle nye venner, der siger, jamen, vi skal derover til, og du skal derover til, og så hægter jeg mig på dem, og så følges vi ad der, og så bliver min tur ændret der, og også lige sådan med tidspunkterne, at jeg skulle være på Cuba i juli 2018. Det tror jeg måske er lige lovligt optimistisk at regne med som en selvfølge, at det er sådan, min plan den kommer til at se ud. Men det er min skitse til, hvad jeg gerne vil se, og hvor jeg gerne vil hen. Nå, fra Cuba over til Mexico, og så igen til Belize og Guatemala, Honduras, Nicaragua, hvor jeg i Nicaragua gør et ophold, og igen opholder mig i lidt længere tid. Så er der Panama, Costa Rica og så videre ned i Sydamerika. Colombia er jo et land, som der er mange, der siger, det skal du passe på, det er farligt, men med den sunde fornuft, det tror jeg nu nok, det skal gå. Og så har jeg en skitse til, hvad jeg vil, men jeg ved stadigvæk forsvindende lidt om, hvad der er værd at se i Sydamerika. Der er en masse steder, som jeg er blevet gjort opmærksom på, og som jeg prøvede at tegne ind på mit kort. Men igen, det her, det er måske den del af turen, som kommer til at stikke helt af for mig, at det bliver noget helt, helt andet. Men jeg vil gerne besøge Peru, Bolivia, Chile, Argentina, Uruguay, Paraguay og så naturligvis Brasilien. Fra Brasilien, der flyver jeg over Atlanterhavet til Sydafrika. Først i Johannesburg, som jeg ikke har været i endnu, og så tager turen ned til min anden hjemby, Cape Town, som jeg jo glæder mig vildt meget til at gense. Her har jeg hørt noget om, at der er et meget specielt tog, der kører fra Johannesburg til Cape Town, som jeg måske godt kunne finde på at springe på, hvis det er til at få fat i. Den sidste del af turen fra Cape Town og så op igennem Afrika, det er den eneste del af turen, hvor jeg har virkelig planlagt at hække mig på nogle andre. Der findes forskellige firmaer, som har en køretur fra Cape Town til Cairo. For eksempel et engelsk firma, der har en tur, der tager 17 uger. Det er sådan en stor lastbil, der er bygget om til bus, som man tager den her tur. Og de tager turen frem og tilbage 3 gange om året, og jeg har en fornemmelse af, at de har styr på, hvor det er fornuftigt at bevæge sig, og hvor det er sikkert at bevæge sig, og i og med, at det er et europæisk firma, som har styr på det, så føler jeg mig rimelig tryg ved at køre med dem. Og der er naturligvis på den her tur indlagt utrolig mange ting. Naturligvis en masse safari, men en masse andre oplevelser. Så det er en tur, jeg glæder mig vildt meget til. Altså det er fra Cape Town i Sydafrika, så er det Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, Tanzania, Kenya, Uganda, Etiopien, Sudan, og så slutter jeg i Egypten. Og i Egypten, der har jeg ingen idé om, hvad der skal ske. Det er langt ude i fremtiden, at jeg rammer Cairo, og præcis hvad der skal ske derefter, det aner jeg ikke. Måske har jeg bare lyst til at komme hjem. Måske har jeg fundet et sted, hvor jeg tænker, her har jeg lyst til at komme tilbage. Måske har jeg fundet nogle venner eller en omgangskreds i et bestemt sted af verden, som jeg har lyst til at komme tilbage til. Og så afhænger det også meget af, hvor er mine piger henne på det tidspunkt. Ja,
Det er min skitse til en rute, den kan se sindssygt planlagt ud, men den står til at blive ændret. Den er absolut ikke mejslet i sten. Det er mine tanker om, hvad jeg har lyst til at se på min tur jorden rundt i de her 3-4 år. Hvorfor gør jeg det? Hvorfor i alverden vil jeg rundt i verden? Jamen altså det jeg plejer at sige, det er fordi jeg kan. Altså fordi jeg har mulighed for det. Jeg har et arbejde, jeg kan passe hvor som helst. Jeg kan blive digital nomade og arbejde med mit fag lige så tosset jeg vil. Så det er en mulighed. Jeg kan stadigvæk tjene penge og opretholde min livsstil. Og så er jeg ikke i noget forhold lige i øjeblikket. Og så er mine børn så store, at de er på vej ud i livet selv. Min yngste datter, Clara, er på vej til at blive student her til sommer, og så flytter hun til London, hvor storesøsteren allerede er, og så skal de være der et stykke tid, inden de skal hjem og studere. Og så er de lovet at komme og besøge mig adskillige gange i løbet af min tur, så det er jo noget at se frem til, at man kan have de her stjernestunder med sine 2 skønne børn, som naturligvis er det vigtigste i mit liv. Noget af det, jeg også plejer at sige, det er, at jeg vil leve, mens jeg kan. En af mine venner sagde, da jeg præsenterede mine tanker her for 3 år siden, er du sindssyg, jamen, det er jo nu, dit firma begynder at gå godt, nu du skal høste guldet, så kan du altid rejse, når du bliver gammel. Og jeg er meget uenig. Det er da muligt, at jeg mister noget omsætning på at rejse ud, at folk de tænker, at han er for langt væk. Vi tager ham ned på gadehjørnet. Det vil være dumt, fordi jeg vil føle mig endnu mere inspireret. Jeg tror på, at jeg kommer til at lave meget bedre radiospot, end jeg gjorde, hvis jeg sad herhjemme i Danmark. Men det er mest af alt vigtigt for mig, at jeg lever, mens jeg kan. Her sidste år, 1,5 år siden, der fyldte jeg 50 år og holdt en stor 50-års fødselsdag, en herrefrokost, hvor der var en hel masse. Heriblandt også min far. Han havde en fantastisk dag, og lad mig sige det på den måde, han var ikke i stand til at køre bilen hjem. Så dagen efter, om søndagen, der skulle jeg ud til ham med bilen, og han kørte mig så hjem igen, og sagde, at han havde haft en virkelig fantastisk dag, og det var vel nok nogle søde mennesker, jeg kendte, og han havde virkelig, virkelig hygget sig. Dagen efter var han til bridge. Han var 80 år på det tidspunkt, og frisk og i stand til at spille bridge. Men mens han var til den bridge-aften, så blev han lidt forvirret, og hans venner, de sagde, at vi skulle lidt bekymre for dig, Erik. Og de ringede så til en læge, som med det samme sendte en ambulance afsted, og han blev kørt til hjerneafdelingen på Aarhus Kommune Hospital. Og det viste sig, at han havde fået en hjerneblødning. Jeg fik opkaldet lidt senere på aftenen og hentede min mor, og vi kørte så derud, og min far var forvirret. Vi kunne sagtens snakke med ham, men han var lidt forvirret og var godt klar over, at det her, det var ikke helt godt. Og de lagde et dræn og så videre. 3 dage senere fik han en hjerneblødning mere, og den kom han sig ikke fra. Han lå herefter i 7 måneder og bare sov. Han fik sondemad, og han var ikke i respirator eller noget i den stil, men han lå simpelthen bare og sov, og vi kunne ikke få kontakt til ham. Og vi vidste godt, at hjernescanningerne sagde, jamen han var så skadet, at han ville ikke komme tilbage, og vi havde sagt farvel til ham mange gange, så da han 7 måneder senere omsider holdt op med at trække vejret, jamen så var det nærmest en lettelse for ham, fordi det var sgu ikke værdigt for ham at ligge der. En stolt, meget, meget klog mand, som jeg så vildt meget op til, og at han skulle komme tilbage og nærmest bare være en grøntsag og ikke vide, hvem han var, og ikke vide, hvem vi var, jamen det ville hverken han eller vi være tjent med. Så jeg stod med ham i hånden, da han holdt op med at trække vejret. Min mor stod ved hans side og adede ham på kinden og sagde, at han ikke skulle være bange, og han bare skulle give slip. Og det gjorde han så, og det var fint, og det var næsten smukt at sige farvel til ham på den måde. Han har haft et langt liv. Min mor, hun var fuldstændig frisk på det tidspunkt, og sagde, jamen, nu starter der et nyt kapitel i mit liv, og jeg har mod på livet.
Jeg har 20 gode år i mig nu, og jeg kommer til at blive gammel, Palle, det skal du vide. Og det her store hus, som jeg bor i, det er måske lidt stort for mig med 230 kvadratmeter, så måske vil jeg prøve at sælge det på et tidspunkt og finde noget lidt mindre. Men det skal stadigvæk være her i byen, hvor jeg bor, hvor alle mine venner er. Og nu skal jeg en hel masse andet, og det glæder mig også til. Ugen efter fik hun konstateret kræft, og 1,5 måned senere var hun død. Det gik virkelig, virkelig stærkt. Og det var en sort sommer her sidste år. Det må man sige, at miste begge sine forældre med 2 måneders mellemrum. Men det har bare igen været med til at bekræfte mig i, at jeg skal leve, mens jeg kan. Det handler om at leve livet, mens man kan, og vente med at tage den her tur til, jeg bliver en gammel mand. Jamen, så når jeg måske aldrig dertil, jeg kan blive kørt over af en bus i morgen. En af de andre grunde til, at jeg er ude at rejse, det er fordi, som jeg nævnte lidt løst før, så føler jeg mig afsindigt inspireret, når jeg rejser. Måske er det lyset, duftende, lydende, de andre sprog, butiksindretninger, måden byer ser ud på. Jeg ved det ikke. Der sker bare et eller andet med mig, når jeg er ude at rejse. Jeg føler mig afsindigt inspireret og får idéer til alt muligt forskelligt. Så det er en af grunden til, at jeg tænker, jamen jeg kommer til at lave bedre radio af at komme ud og rejse. Jeg føler mig afsindigt inspireret. Så er der også nogen, der har nævnt, jamen er det en dannelsesrejse, og derefter tilføjet, det er måske lidt sent, men det er i hvert fald noget med, at jeg gerne vil opleve kulturforskel og blive klogere på den verden, som vi alle sammen lever i, og få en forståelse for, hvordan man lever i andre lande og andre kulturer. Så det kan man måske kalde en dannelsesrejse, men jeg tror i hvert fald, at det er noget, der gør mig til, det lyder måske lidt højdragende, men til et klogere og bedre menneske. Det er i hvert fald et af mine mål med det. Om det så lykkes, jamen det skal vise sig. Og det er, som jeg også nævnte, med at udfordre fordomme, fordi vi har fordomme til alt. De fleste af os i hvert fald, og jeg vil gerne give de fordomme et los i bollerne og sørge for, at jeg får flyttet nogle fordomme. Mest af alt så handler det om at komme ud af komfortzonen, og det er der i høj grad, det er lige nu, hvor det kommer meget, meget tæt på. Der er 2,5 måneder til, jeg har planlagt at tage afsted, og lige nu er jeg ved at pakke mit hus sammen og skille mig af med alle mulige ting, og jamen, det kan være sådan helt fuldstændig uoverskueligt, og jeg skal ikke sige mig fri for at have tænkt tanken her den sidste måneds tid, at jamen, lige nu har jeg sgu slet ikke lyst til det. Jeg har det så godt her i min lille komfortzone, men det er jo netop der, hvor livet begynder. Den begynder på kanten af komfortzonen, som Neale Donald Walsch har sagt, og jeg kan kun give ham ret. Jeg har også fundet nogle ord at sætte på det der med komfortzonen, og når man er i komfortzonen, jamen, så klarer man sig. Man er som alle de andre. Man har en sikkerhed og en tryghed for, at det her, det skal nok gå. Man nøjes måske med mindre. Man har måske et lidt kedeligt liv, og man oplever måske ikke så utrolig meget. Uden for komfortzonen, jamen, det er der, hvor man udforsker nye ting. Man nyder forandringer, man oplever begejstring og får måske selvtillid, får det mest ud af livet. Man vælger lykken, man omfavner det ukendte, og man går efter drømmene. Det, der så er interessant, det er, at 98% af os er konstant inde i komfortzonen. Det er kun 2%, som kommer udenfor. Jeg synes, det lyder som vildtal, men det er ikke mine, dem her, men 98% af os er hele tiden inde i komfortzonen, og når nu det er på kanten af komfortzonen, at de sjove ting begynder at ske, så synes jeg, det er synd, og jeg vil i hvert fald gerne prøve at komme ud af komfortzonen. Men jeg har bekymringer. Som nævnt, så har jeg dem allerede nu i det. Jeg synes, at det er skræmmende at bevæge mig ud af komfortzonen og skille mig af med alle ting, og kan jeg da virkelig undvære det hele. Men det er en del af det, og jeg har da en fornemmelse af, måske står jeg om et par år og tænker, hvor er min base? Hvor er min egen seng at sove i? Hvor er min sofa? Jeg kan sidde med fjernbetjening og klikke noget frem på Netflix. Hvor er mine børn henne? Hvor er mit netværk? Men også de ting, der kan ske for mig derude. Kan jeg tjene penge nok til at kan leve? Kan jeg sørge for at holde gang i min butik? Bliver jeg ramt af en sygdom eller uheld?
trafikuheld? Bliver jeg kørt ned af en tuk-tuk i Indien? Eller bliver jeg bestjålet? Får jeg frarådet alle mine ting? Der var også en, der sagde til mig, du skal passe på, at du ikke bliver kidnappet. Der kan ske så sindssygt mange ting. Dog skal man sige, at jamen, jeg medbringer våben. Det gør jeg. Jeg har altså våben med, og de 2 største våben, jeg har med, det er mit smil og min sunde fornuft. Det er noget med at lade være med at gå ned i en mørk gyde i Colombia eller Cape Town midt om natten. Og så tror jeg på, at man med imødekommenhed og et stort bredt smil kan klare sig rigtig langt hen ad vejen. Men bestemt min sunde fornuft. Jeg skal da tænke mig om og se mig for, når jeg går over gaden. Hvad skal jeg så lave, når jeg kommer derud? Udover naturligvis at passe mit firma. Jeg har gjort mig en hel del tanker. Jeg vil meget gerne holde dig ajour med noget radio og noget podcast. Og måske lyder det flinkt af mig at sige, at jeg vil gøre det for dig, men mest altså vil jeg gøre det for mig selv. Jeg vil gerne registrere, hvad det er, jeg gør. Jeg vil gerne have, nogen mener, det er min måde også at tage billeder på fra min tur. Jeg skal have registreret, jeg skal have optaget nogle lyder og nogle indtryk fra min tur. Jeg skal også lave en lille smule video, noget live-video også, enten på Periscope eller Facebook Live. Jeg skal tage en hulens masse billeder. Jeg skal sørge for at komme ind i en vane med at skrive privat dagbog, og så skal jeg over i firmadelen af min tilværelse sørge for også at lave Radio Guru podcast. I dag der laver jeg en podcast, hvor jeg interviewer kloge mennesker rundt omkring i verden, omkring radioreklamer, og jeg udsender nyhedsbrev. Og i og med, at jeg møder kloge mennesker på radio, så vil jeg også lave interview med dem og holde min Radio Guru podcast ved lige. Og der håber jeg på, at der vil komme noget rigtig, rigtig spændende. Det er sådan ligesom de ting, jeg vil lave, når jeg kommer derud, ud over det med at passe mit firma og opleve ting. Og når jeg først har lavet det, jamen, så kan det udkomme mange forskellige steder. Min podcast selvfølgelig i iTunes på radiovagabond.dk, nogle links til min Radio Vagabond Facebook-side. Jeg skal smide noget YouTube-video ud, et nyhedsbrev fra Radio Vagabond og noget Instagram. Og så har jeg også min private Facebook og min private Twitter-konto, og jeg har også en Facebook-side til Radio Guru. Jeg har noget LinkedIn, radioguru.dk, som jeg skal sørge for at have ajourføre et nyhedsbrev der, og via iTunes skal min Radio Guru podcast udkomme. Når jeg så har lavet alt det her, jamen, så regner jeg også med, at jeg måske har materiale til at skrive en bog eller 2. Jeg skal måske også lave nogle kurser og nogle foredrag for radiostationer og konferencer og reklamebureauer rundt omkring i verden. Så det er nogle af de ting, som jeg også skal lave. Så jeg kommer ikke til at kede mig derude, og det bliver ikke noget med hele tiden bare at sidde på en strand og kigge ud på bølgerne. Og så skal jeg ud og møde de lokale, og der er nogle forskellige muligheder for at deltage i nogle forskellige netværk. Jeg er allerede nu medlem af et netværk, der hedder Small World, hvor man bliver connectet med folk rundt omkring i verden. Noget lignende hedder Meetup eller Internations, som også er organisationer, hvor man samler expats rundt omkring i verden. Og derudover så er der en danskerforening, som hedder DABGO. Det går under det daglige ord stambord, som mødes hver onsdag kl. 18.30. Hver den første onsdag i måneden kl. 18.30 rundt omkring i verden. Der er grupper forskellige steder. Jeg deltog i noget i Cape Town, og der lærte jeg en masse mennesker at kende. Og det er typisk danskere, der bor i udlandet. Der er også BNI-grupper, som man kan deltage i. Det gjorde jeg også i Cape Town, og så er jeg medlem af Rotary her i Danmark, og det betyder, at så kan jeg deltage ganske automatisk i Rotary-møder rundt omkring i hele verden. Og hvis man er Rotary-medlem og er ude at rejse, så kan jeg varmt anbefale at hente en app til sin telefon, hvor man kan med tryk på en knap se, hvem er der her i området, og hvornår holder de møde, og tryk på en knap mere, rette en kontakt og sige, at man gerne vil komme og besøge dem. Så Rotary er jo en kæmpe stor verdensomspændende organisation, som er stort set over hele landet, eller over hele verden. Og som sagt, så møder jeg også de lokale med couchsurfing og Airbnb, og så har jeg allerede nu en kæmpe liste over udenlandsdanskere, som jeg har halve aftaler med, at jeg skal besøge, når jeg kommer rundt omkring.
Det her, det er nogle af de måder, som jeg vil møde de lokale, og også min måde at komme til at opleve en anden verden, end bare den, man slår op i turistbrochurerne og komme ud og møde de lokale. Det er vigtigt for mig. Så har jeg været i gang med en hulens masse planlægning. Jeg har haft et hus, som jeg har haft sat til salg, som er blevet solgt, som jeg skal flytte fra om knap 3 uger. Jeg har holdt loppemarked her i lørdags, hvor jeg fik solgt en utrolig masse af mine ting. Jeg har et par enkelte ting tilbage, som jeg lige skal have skudt af, men ellers så skal jeg have solgt ned til næsten, hvad der kan ligge i min kuffert, som jeg kan tage med. Der er selvfølgelig nogle ting, som har værdi for mig, som jeg vil gemme, og det er primært mine bøger og min pladesamling, altså min vinylsamling, men også nogle enkelte andre små ting, som betyder noget for mig. Resten, det skal jeg sælge. Det giver ikke nogen mening at opmagasinere en gammel sofa i flere år. Det kan slet ikke hænge sammen. Så har jeg været i gang med at researche en utrolig masse. Jeg har simpelthen købt så mange rejsebøger, og jeg kan naturligvis ikke tage dem med. Jeg har lige så mange, som jeg har i digital udgave, som jeg kan tage med på min iPad. Men jeg har studeret og gjort mig klog på, hvad jeg skal rundt omkring, og er der ting, jeg ikke må overse. Man kan ikke planlægge sig ud af det hele, og man kan ikke forberede sig på det hele, men det har været en del af hele min proces at sørge for at researche utrolig meget. Jeg abonnerer også på rigtig, rigtig mange både YouTube-kanaler, der laver rejsebeskrivelser. Jeg har en utrolig masse forskellige podcasts, som jeg lytter til med stor fornøjelse om folk, der er i lignende situation og rejser jorden rundt. Så har jeg brugt utrolig meget energi på og forberede mine kunder på, at det her, det bliver ikke noget problem. Jeg har også opgraderet med, at jeg har folk til at tage min telefon, så man hele tiden i dansk arbejdstid kan komme i kontakt med Radio Guru, og de har adgang til min kalender, hvis ikke jeg selv er i nærheden af noget wifi, eller er til at ringe op lige præcis på det tidspunkt, hvilket jeg naturligvis bestræber mig på, jamen så kan de tage imod besked og kan fortælle, hvornår jeg kan ringe tilbage. Så det har været en del af min planlægningsfase at sørge for, at mit firma er så opgraderet som muligt til, at jeg kan blive ved med at belemre jer med danske radioreklamer her hjemme i Danmark. Gode radioreklamer naturligvis. Så har jeg den her med sygdom. Jeg har også været igennem et kæmpe stort vaccinationsprogram. Er der sindssygt, der er nogle sprøjter, man skal have. En af gangene, jeg besøgte Dansk Vaccinationscenter i Aalborg, så fik jeg 4 sprøjter, en i hver lår, en i hver skulder. Men jeg er rimelig godt dækket ind ud for de ting, jeg kommer ud til. Når jeg kommer til Australien, så skal jeg lige have opgraderet min rabies vaccination, og så skal jeg have fornyet en bunke malaria-piller her og der. Men ellers så skulle jeg være rimelig godt dækket ind til at kan modstå det værste. Man kan aldrig gardere sig for det helt fuldstændig, men det har i hvert fald været en del af det er dumt at komme til Østen og få japansk hjernehindebetændelse. Det har jeg ligesom ikke rigtig brug for. Og så, som jeg også nævnte tidligere, jamen, så skal jeg ud og finde et forsikringsselskab, som vil tage mig i så lang tid, og så uden dansk sygesikringsbevis. Det har ikke været helt nemt, men jeg tror, det er lykkes. Jeg har ikke lavet nogen aftale endnu, men jeg har fundet nogle muligheder. Jeg skal lige have researchet en lille bit smule mere for at finde noget, som måske er en lille bit smule billigere, end det, jeg har fundet nu, fordi det er edderbank med dyrt. Men det er måske nødvendigt. Og hvis man er i USA, og så lige pludselig skal indlægges i 3 uger, jamen så løber det stærkt med millionerne, så jeg skal sørge for at være dækket ind. Det er helt klart. Derudover har jeg taget dykkercertifikat, når nu jeg er så heldig at komme til nogle af de allerbedste dykkersteder i hele verden. For eksempel Great Barrier Reef, jamen, så skal jeg gerne ned under overfladen. Så jeg har taget mig et dykkercertifikat, som jeg skal bruge, når jeg kommer rundt. Jeg har også taget kurser i at tage rigtig gode spejlerflex-billeder. Jeg har været på et par Photoshop-kurser og et GoPro-kursus, så jeg kan komme hjem med nogle fornuftige billeder, som også kan bruges til noget bagefter. Jeg har sågar taget et spansk kursus på aftenskole for ligesom at få opgraderet mit gymnasiespanske. Det er ikke helt perfekt endnu, men jeg
inden jeg går ned i Sydamerika, hvor de stort set kun taler spansk, så skal jeg have genopfrisket det med et uges intensivt kursus, som jeg ved, at der er rundt omkring. Så jeg forhåbentlig, når jeg kommer hjem, er rimelig hæderlig til at snakke spansk. Jeg har også været på et skrivekursus, når nu jeg gerne vil skrive nogle bøger og skrive nogle interessante blogindlæg. Så det har været en del af hele min planlægningsfase. Som sagt, når jeg når til Egypten, så ved jeg ikke helt præcis, hvad jeg skal. Måske skal jeg hjem til Danmark, måske skal jeg et andet sted. Måske afhænger det af, hvor mine børn er henne i verden. Det kan være, de er i Danmark, det kan være, de er et andet sted. Og når jeg bliver gammel, så vil jeg nok godt bosætte mig et sted, hvor det ikke er alt for langt væk fra dem. Så håber jeg på, at de ikke placerer sig på hver sin side af jorden. Men det er mine tanker omkring den tur, som starter her om et par år, og jeg håber, at det har givet dig et indblik omkring, hvad det er, jeg skal. Hvis du er interesseret i at følge mig på turen, så kan du gå ind og like min Radio Vagabond Facebook-side. Du kan skrive dig op til mit nyhedsbrev på radiovagabond.dk, og må ikke også, der dukker en YouTube-kanal op, men de 2 steder, det er i hvert fald en god måde at gøre det på. Jeg håber, at du vil tage med mig jorden rundt i overført betydning og følge mig, og så ser jeg frem til at bare komme afsted. Du kan ikke trække den længere, nu skal jeg vist ud og pakke noget mere. Ha' det godt. Hej.